Mit bud på de lækreste kålruller. Masser af smag og super nemt at lave. Lad os komme i gang. Jeg starter med at fjerne bunden af kålet i en gryde med det. Godt med salt og vand til det dækker. Og så balancerer jeg det bare lige cirka 5-10 minutters tid, så bladene de slipper nemmere og de er nemmere at rulle. Og så er det tid til fyldet. Hakket oksekød, løg og hvidløg, revet gulerod, salt, chili, paprika og peber, frisk persille, ris kogt i hønsebouillon, og så blander vi. Og mens vi venter på kålet, så laver vi den her lækre tomatsauce, der kommer over rullerne, når de kommer ind i ovnen. Passerede tomater, en lille smule vand, en hønsebouillon, lidt sukker, salt og en lille smule chili. Så tager jeg kålet op, og så fjerner jeg bladene forsigtigt. Så lægger jeg dem hen for at dryppe af, så kommer jeg vores lækre fylde i, så ruller jeg den. Og her er det vigtigt, at man lige ruller siderne op, så de bliver lukket ordentligt. Så kommer jeg dem over i et fad, og så kommer jeg vores tomatsauce ovenpå. Og så giver jeg dem 20 minutter på 180 ml i ovnen. Så har de fået 20 minutter, og så er det tid til anden ret. Prøv at se det her. Wow. Lidt ekstra af vores tomatsauce, lidt creme fraiche, og så topper jeg med lidt frisk persille. Oh yes. Velbekomme. Dem her, dem skal I prøve at lave.